alle sammen, velkommen til. I dag, der skal vi lave bål. Jeg har min uniform på, jeg er spejder. Vi skal simpelthen lave et bål, men information. Den første video, jeg lavede, altså billedet af den person, der ejer det, er blåt med et S i, men det skal I ikke tænke over. Det er stadigvæk min video. Det er fordi, jeg har lavet om på billedet. Og jeg har også fået lavet banner til min kanal, så det synes jeg er ret nice. Men vi skal lave et bål. Jeg tror, jeg kan købe noget brænde. Jo, vi har brænde. Der ligger en stak derovre. Men det er... Jeg køber brænde med. Sådan en her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men... En hammer. Og den her. Så skal jeg bare købe noget brænde. Godt. Så skal jeg finde noget brænde. Hvad vil jeg gøre det nu? Ja, det er godt. Jeg kommer ned i her. Nej, det kan den ikke. Så må vi se, om vi kan finde noget andet. Jeg fandt noget. Det kan vi jo egentlig godt bruge. Ja. Den der brænde. Jeg går lige ind og henter nogle tandbriketter. Så kan vi holde igen. Så er jeg tilbage med tandbriketter. Det er også en god ting med. Så skal jeg have bygget mig et bål. Jeg tænker, jeg vil lave en ikke lejrbålet, men en et firkantet bål, jeg bygger op. Så kan I lige se det. Så må jeg se det virker. Okay, jeg kan ikke. Au. Nå. Hvad? Nej. Det var min søster, der spurgte, at der sagde, at jeg ikke måtte smide lighter på bålet. Ja. Ja. Jeg skal bare blive lidt hen med bænken. Så var også helt. Du kan sige bare. Ja. Og det ser sådan hele tiden. Men altså, fordi man er spejder, så bruger vi ikke lighter. Vi bruger tændstikker. Nej. Det må vi så ikke. Okay. Tænder. Sådan der. Og så kan vi bare have en masse småt på. Så det brænder godt. Ja. Det er meget vigtigt, at det brænder godt. Ellers så er der jo ikke nogen grund til at have et bål, hvis det ikke brænder godt. Men det, man bruger bål til på det meste, det er jo at hygge ved. Altså synge lejrbålsangene og lave snobrød.
Det er også en god ting, man kan lave. Ja, der pølser og ja, skumfiduser og kiks. Der er en, der siger, at jeg godt med skumfiduser, chokolade og kiks. Okay. Og det gør jeg godt lide. Okay. Men det er, jeg kun gøre, når jeg selv Okay. Men det der med spejder, der kan man jo tage alle mulige forskellige mærker, som jeg kan se her. Men hvad skal jeg overhovedet bruge mærken? Jeg er begyndt på et mærke, hvor der handler om, at jeg ikke må spise slik i et år. Det startede på den 1. april, og hvad er det i dag? Den 6. april. Så der er et helt år til, jeg må spise slik. Og se, jeg synes bare allerede, det er ret godt. Det er blevet ret godt på. 1 tændstik. Det er sådan noget, man har som spejder, så skal man se, hvor lidt tændstikker man kan gøre det på. Så det bliver et meget godt på det her. Og så er det det der med, at jeg finder bare brænde i naturen-agtigt. Det er nok sådan det bedste at gøre. Man skal bare sørge for, at det er tørt. Og hvis det ikke er tørt, og man har et bål op at køre, så kan man lægge det sådan hen ved siden af bålet. Sådan så det kan tørre. Så er der ens ledere. Ja, der er ret mange ledere. Så tager de bare et eller andet, en papæske eller et eller andet, og så vifter de, for at der kommer ild. Og fordi jeg spejder, så har jeg jo været på spejderkurser. Og på en af dem, der lærte jeg, at man ikke skulle vifte så meget, men finde noget småt og putte på i stedet for. Fordi det gør en stor forskel. Sagde ham kurselederen. Så altså, det er sådan det jeg gør. Det virker godt. Prøv at se det her bål, mand. Altså, det er jo virkelig godt. Ja, jeg synes, det er rigtig godt bål der. Så. Ja. Prøv at se her. Glæsebål, mand. 1 tændstik. 1 tændstik. Og nu ved jeg godt, det er ikke fordi det er særlig kvalitet at gøre det med 1 tændstik, men altså, det er ret sejt, synes jeg. Jeg synes, det bliver fedt bål. Og det der med kommentarer på videoerne, det kommer umiddelbart ikke til at kunne lade sig gøre. Hvilket er lidt sådan. Men hvis jeg har gode spørgsmål, så kan jeg jo skrive til min mail. Og så skal jeg se, om jeg kan besvare dem. Og min mail kan I se inde på min YouTube-kanal siden. Altså der, hvor der er banner, og man kan se alle mine andre videoer. Så der kan man trykke om et eller andet info noget. Og så kan vi se min mail der. Og så kan I altid sende et spørgsmål. Ja. Håber det bliver godt. Og jeg tager jo selvfølgelig altid imod spørgsmål. Det er jeg meget åben for. Jeg kan lige i hvert fald spørgsmål til, hvad man laver som spejder. Og som jeg gjorde på min sidste video, der fortalte jeg jo, at man kan se mig et andet sted også. Nemlig inde på Folknice. Eller, det er ikke det, der hedder, men Syddansk Folkemusik Talentskole. Der spiller jeg med i et band, der hedder Folknice. Og som også er et ret fedt band. Synes jeg. Så bliver mere brænde. Så. Jeg skal finde et eller andet at putte på.
meget stille og roligt, når man laver bål her. Der ligger den bål, så kan den tørre. Det bliver godt bål. Håber jeg. Virkelig meget bål. Så altså. Men altså, jeg synes, I skal tage like, subscribe til den her video. Og så selvfølgelig også like mine andre videoer. Der er ingen kommentarer. Desværre. Men jeg tænker, vi overlever. Eller rettere sagt, jeg ved, vi overlever. Ja. Så har vi sådan noget som at være spejder. Grønne spejdere, de er jo kristne. Man altså i gamle dage, der skulle man være kristen for at kunne være med. Det behøves man ikke længere. Altså, nu kan I se, jeg er grøn spejder. Jeg er ikke kristen. Det har det egentlig også meget fint med. Men så er nogle af mine venner, de er blå spejdere. Det er det også fint med. I gamle dage, så grønne og blå spejdere, de kunne ikke lide hinanden. Sådan er det ikke længere. I dag der er vi jo på spejderlejre sammen og hygger os, spiser slik. Bortset fra mig. Ja. Men altså, det er et godt bål, vi har lavet, synes jeg. Hvis I keder jer for meget, så bare lyt til den musik, jeg har puttet på. Det synes jeg også. Og så kan vi så se, om jeg laver flere bål i andre videoer. Men altså, det er sådan her et typisk bål, vi ser ud, når det er ved at brænde ud. Så det var alt for den her video. Like, subscribe, ha' det fedt derude. Hej!